Kirsten Worg Rasmussen, kunstner og bosiddende i Munkebo, udstiller i denne tid nogle af sine værker i udstillingslokalet på Munkebo Bibliotek. Kirsten Worg Rasmussen, der fylder 70 år den 19. juli, har kaldt sin fødselsdagsudstilling At rejse er at leve, i de billederne genspejler indtryk fra rejser ude i den store verden. Vi skal lige behøve ikke ret med det. Det er godt, det er bare at det der med, at det er sådan. Det skulle være ja. Sådan. Nu er det fire. Jamen det er det, jeg tror, det er faktisk en lille smule. Okay. Så får du det her. Ja. Og så er det der. Ja. Hvis du bare vil holde den der. Ja. Hjælp det. Ja, og så hælder vi den lige om. Så der var jeg over at besøge min svoger der i Alexander, lige før der startede det store oprør startede dernede. Da vi først var vi i Egypten, og så bagefter var vi der. Og så der var jeg i kulturen der, så sad jeg også og skitser. Og der er jo så utrolig spændende dernede, fordi der er jo altså rent arkitektonisk er det jo spændende, og der er jo altså alt det østerlandske der, det giver en fantastisk mulighed for billeder. Så var jeg en lille tur på et tidspunkt, og der har jeg også lavet, dem har jeg så skåret ud til billeder her, små billeder på Nilen. Små akvareller med tus og så med farver på. Jeg kan ikke lade være, jeg synes det er alt det der indtryk, man får, når man er ude at rejse, det er altså fantastisk. Og nogle gange møder man også andre, der sidder rundt omkring på torvet og stræder og maler. Og det er jo rigtig spændende og skægt. Så kan man jo så også udvikle nogle teknikker og sådan noget idéer. Ja. Så har jeg lige været i Italien, og der var det jo regnfuldt og tåget og sådan noget, der fejlede lidt hernede i busserne. Så det er jo, når man er så heldig at have mulighed for at komme rundt i verden, så er det dejligt at kunne. Ja, så har jeg, det længste, jeg har været væk, det er det, der hedder en turmenistan. Det her, det er også fra Nilen, men jeg har vist også noget her fra turmenistan. Ja, her, det var nede fra Sydfrankrig, hvor jeg var her sidste år. Og det er jo så heroppe fra nordkysten. Og så har jeg sådan en gang, jeg tror, den er. Nå. Jeg skriver også en hel del, når jeg er ude at rejse. Og sådan. Det er jo, der er også her en af de gamle ting dernede fra. Jo, fra Kina, da vi var i Kina. Der har jeg Ole, ja, han gik på den kinesiske mur, og så sad jeg nede og tegnede. Det var kun lige, det var enormt koldt, så derfor blev det ikke til så meget. Det blev bare til sådan en kontortegning, kan man sige, jeg har også det her ved siden af. Men det er jo utroligt imponerende her, der også er. Sådan, ja, det er rigtig, rigtig spændende. Så der var jeg heldig sådan lige at smide vandrene og så lige få lavet den streg der. Se, der er en af de der motiver herfra, som jeg så har lavet en litografi af. Med sådan, jeg kan sige, sådan nemlig fra turen dernede. Og det her, det er så bare ligesom nogle skitser, jeg sat op til den der fantastiske tur, jeg havde i Turmenistan, Askebat, hvor alting, de smukkeste ting, det der var operaen, var faldefærdigt, hvor der var græs, både udvendig og indvendig, indgangen til den flotte opera, der voksede græsset. Så det blev ikke brugt for øjeblikket, og så var der en fantastisk
dag også, med, hvor BBC kommer og tager fuglesang. Så der sad jeg også. Og der sidder man på sådan nogle høje. Når man spiser, så spiser man altså med plader, der er sat op med sådan nogle støtter. Og så bål hernede, og så sidder man jo altså ikke på stolen, men man sidder jo så med sine ben slået, altså med korsstenen. Korsstenen. Og sådan foregår det derovre. Og det er jo spændende at gribe sådan i et øjeblik, ikke? Og være med i det. Så det var jeg meget glad for. Også er muligheden for det. Så vil jeg godt lige starte med at byde jer alle sammen velkommen, og jeg er jo simpelthen så rørt over, så mange er kommet i dag. Det er jo en stor dag for mig, og det er en stor glæde at se så mange. Og der er jo mange af jer, jeg ser ofte til daglig med hensyn til kunsten, og det er selvfølgelig også en ekstra stor ting for mig at komme langt bort i stand fra for at se det her. Det er jo en fantastisk dag i dag, fordi det er jo, så har jeg jo set tilbage over et langt liv. 70 år bliver jeg om ikke så længe. Og der har jeg synes, at jeg skulle have noget med, der har været vigtigt for mig hele tiden. Og det har jo været det der med at rejse. Jeg har altid synes, det var dejligt at rejse. Og jeg har været så heldig at få mulighed for at lave noget, når jeg er rundt omkring. Men det som regel, så bliver det noget med skitser. Eller det bliver, det kan også være sådan nogle skriverier og sådan noget. Og i den forbindelse kan I se, der er tre klienter dernede med tre skitsebøger. Og jeg har rigtig mange derhjemme, men nu har jeg så valgt nogen ud. Og det er jo det, og så har jeg en rygsæk på ryggen, ikke? Og så placerer jeg roligt et sted, hvor der er noget kaffe og et eller andet, og så sætter jeg mig et andet sted, og så bliver der lært noget. Ret hurtigt. Og det er jo også mange gange meget godt, at man ved, at man har en halv time, fordi ellers så kan det samtidig gå galt, for man bruger for meget tid. Så sådan har det været meget. Det, der også er utroligt spændende, det er at møde andre kunstnere undervejs, når man sådan sidder rundt omkring på torvet og sådan noget. Man får meget inspiration. Så det var det der med baggrund for det. Så det er derfor, i dag hedder det så en rejsemuseum. Og rejse er et liv, som H.C. Andersen sagde.